Under huden. Kapitel 4. Jeg er fri. Det er et mærkeligt ord. Det ligger ikke helt naturligt i munden, som om jeg har lånt det af nogen, der ved, hvordan man bruger det. Jeg blev udskrevet en fredag. Selvfølgelig gjorde jeg det. Fredage har en særlig oprydningsoptimisme i systemer. Man afslutter. Man lukker sager. Man gør plads. Fredagsrask. Prikkerunde. Jeg forestillede mig en kuglepen, der tøvede et sekund over mit navn. En stille vurdering. Hun klarer sig nok. Det er ikke det samme som at være rask. Det er bare det samme som at være mindst akut. Jeg fik min jakke tilbage i en gennemsigtig plastikpose, som om den havde været i isolation. Mine snørebånd blev afleveret separat. En lille administrativ tillidserklæring. Jeg fik også et udskrivningsbrev, en medicinliste og et telefonnummer, jeg kunne ringe til, hvis alt det, der ikke længere krævede en seng, alligevel blev for meget. Du kan kontakte os, hvis det bliver svært, sagde lægen. Jeg overvejede at spørge, om svært havde en officiel definition, eller om det bare var en stemning. Men jeg nikkede. Man nikker meget i systemer. Det kan ligne samtykke på afstand. Dørene åbnede sig automatisk. Det slog mig, at de var det eneste under hele forløbet, der åbnede sig uden en vurdering. Udenfor var luften større. Ikke friere, bare større. Jeg stod stille et øjeblik og ventede på, at nogen skulle råbe, "Vent, vi glemte at give dig en diagnose." Men ingen råbte. Jeg så op. Ingen gulvfliser. Ingen ridser omkring sko. Ingen, der sad over for mig og vurderede min affekt. Bare himmel. En bus kom for sent. En kvinde skældte ud på sin telefon. En mand trak i sin hund, der nægtede at følge med. Et menneske stod og diskuterede med en parkeringsautomat, som om den havde krænket noget grundlæggende i ham. Verden virkede fuldstændig upåvirket af min udskrivelse. Det var på en måde fornærmende og også beroligende. Jeg begyndte at gå. Mine ben var stadig lidt halvbagt dej, men de fungerede. Skridt for skridt. Ingen noterede noget. Ingen vurderede min affekt. Ingen skrev, "Patienten fremstår funktionel i offentligt rum." Jeg gik ind i en lille kiosk. "En te tak," sagde jeg. Noget mildt. Noget, der ikke føltes som en genoplivning. Teen smagte tynd og forsigtig. Jeg elskede den. Ikke fordi den var god, men fordi ingen havde ordineret den. Jeg satte mig på en bænk. Under huden var der stadig noget. Ikke alarm, ikke ro, bare bevidsthed. En stille registrering af, at jeg stadig var her. At min krop stadig tilhørte mig. At min stemme stadig kunne sige noget forkert, uden at verden nødvendigvis reagerede med en sprøjte. Det er en sær frihed. Man er ikke rask. Man er bare mindst presserende. Jeg drak af teen. Ingen noterede det. Ingen målte det. Ingen skrev, "Patienten indtager lunken brik uden tegn på akut fare." Jeg var ikke en procedure. Ikke en vurdering. Ikke en beslutning. Bare et menneske på en bænk med lunken te. Jeg er fri. Ikke rask. Ikke hel. Bare fri nok.